Nu skal du til at shape din brøddej til et surdejsbrød, og inden at du shaper, så skal du have bestemt dig for, hvad det er for en form for brød, du gerne vil bage. Vil du gerne bage et rundt surdejsbrød, så skal du forme det, så det kommer til at passe til en rund hævekurv. Det gør du bare ved at gentage pre-shaping på præcis samme måde. Vil du hellere bage et ovalt surdejsbrød, så skal du shape den, som jeg viser i videoen, og så passer den til en oval hævekurv, og så får du det, vi kender som et helt klassisk surdejsbrød, der gerne løfter sig som med et øre, når det er bagt. Sådan her former jeg mit surdejsbrød.